Det at være stenhugger, er det andet end bare at lave gravsten? Ja, det er det. Det er også bygningsrestaurering. Vi har jo en med på standen, som arbejder på Kronborg og laver dekorationer og profiler og alt, hvad der er deroppe. På Kronborg? Det må være restaureringen, så det kan ikke være nye ting, hva'? Det er restaurering. Ja. De har været i gang i årtier og kommer også til at fortsætte i årtier deroppe med at restaurere. Så er der en, der har lavet en utrolig flot sten her. Det er normalt stål, som smede bruger. Ja, det er sådan lidt for sjovt, at man har lavet en armbold. Den er vældig populær her på DM i Skills. Det er virkelig noget, folk forstår, de kommer ind. Ej, en armbold, siger de. Det er blikfang, så I kan få nogen ind som lærling i faget, ikke? Det er det, ja. Det er et symbol, der er let at forstå. Hvor er den sandsten, vi har med, jamen, det er måske lidt sværere at forholde sig til, at den sidder 30 meter op på bygningen og er en del af et eller andet forløb. Så det vil sige, at man skal på en eller anden måde være kunstner for at være stenhugger? Det gør ikke noget, man har det kunstneriske sans. Men det er ikke et kunstfag, det er håndværk. Og der er jo også meget arbejde, som jo er rutinepræget. Hvor får man uddannelsen? Den får man på EUC Sjælland i Haslev. Og kun det ene sted? Det er en landskole, der er ikke andre i Danmark. Hvor lang tid var uddannelsen? Den var ligesom de øvrige håndværksfag i 4 år. Hvordan er muligheden for at få arbejde, når man er uddannet? De er rimelig gode. Desværre i vores fag, det er næsten at finde en læreplads. Og det er fordi, der er mester, der går alene der, og han er bange for at blive bundet til en lærling i 4 år? Nej, det handler nok mere om, at dem, man tager i lære, vil man gerne tilbyde varig beskæftigelse. Ja. Så er man først kommet i lære, jamen så er man rimelig sikker på også at have arbejde bagefter.